Hej og velkommen til. Jeg er Søren fra Tal Matematik Nu. Jeg har udviklet Matematikhjælperen, og i dag vil jeg gennemgå ligningshjælperens 4 vigtige funktioner. Som I kan se, så er Matematikhjælperen blevet integreret i Google Docs heroppe i menuen, så når jeg trykker på den, så åbner Matematikhjælperen. Jeg er allerede inde i ligningshjælperen og har også allerede indskrevet en ligning, vi skal arbejde med. De 4 funktioner, som ligningshjælperen har, det er, at man kan kopiere, man kan få et hint til at komme videre, og så kan man få tjekket sin udregning, og så kan man skrive, hvad man har gjort i det her step, man nu gør undervejs. Jeg kopierer udtrykket, og jeg er lidt usikker på, hvad jeg skal gøre, så jeg trykker på et hint for at komme videre. Og i hintet så skriver den altid, hvad er det for en side, jeg skal kigge på. Og her i det her tilfælde, der får jeg at vide, at jeg skal gange 2 ind i parentesen, og jeg får også at vide den matematiske regel. Jeg ganger ind, tjekker udtrykket og kan se, at det er rigtigt. Jeg kopierer igen, og så skal jeg lige have et lille hint. Og derfor er jeg at vide, på højre side, der skal jeg fjerne negativ parentes ved at skifte fortegn. Det gør jeg så. Og nu laver jeg en lille fejl, så I kan se, at når jeg tjekker, så laver den et kryds. Og det gode er jo, at man kun skal lave én ting ad gangen, fordi så ved man jo, hvad man arbejder med. Og i det her, der var jeg i gang med at ophæve en negativ parentes og glemte at ændre fortegn. Jeg tjekker lige igen og kan se, at det er rigtigt. Jeg kan så skrive, hvad det var, jeg gjorde i det her step, inden jeg går videre. Det var ligningshjælperens 4 vigtige funktioner. Tak fordi I så med.